Okay, lad mig lige gøre sådan her. Hej og velkommen tilbage til historien om Mamma Mia og Ludvig Bjerggede. I sidste afsnit af Sims 4 fik vi skabt den her lækre karakter, der hedder Ludvig Bjerggede. Så var vi utro med Ludvig mod vores kæreste Dennis. Dennis han blev lidt jaloux. Vi tog ud på en dejlig hyggelig date, hvor det endte med, at Ludvig og Mamma Mia de blev uvenner, men til sidst fandt de lykken. Så langt så godt, nu er Ludvig lige i gang med at skylle snavset væk, som man siger. Det er ikke børnevenligt. Kan jeg sige det på en bedre måde? Ej, kan jeg ikke. Men det er jo det, han gør. Hvorfor går han i bad lige efter, at han har været i hue? Hvad skal der ske i dagens afsnit, tænker I? For det første, så skal jeg lige holde øje med tiden. Fordi det er jo sådan, at vi har et job. Og jeg vil gerne lige sikre, at vi ikke kommer for sent til det job. Og nu lyder vi åbenbart træt. Han er bare lige såret. Men okay, jamen gå da ind og sov videre. Det er ikke, fordi du lige har såret mega meget. Og der er åbenbart en masse gæster herude, der vil sige velkommen til det nye naboskab. Dem gider vi ikke lukke ind. Det er faktisk privat grund, det her. Hører I mig? Det er privat grund. Og hende der, hun er sådan en bad girl. En ung voksen. Summer holiday. Ja ja, mener du ikke summer holiday utroskab? Ha? Hun vil rigtig prøve at nakke Ludvig fra os. Det skal hun slet ikke gøre. Kan vi ikke smide hende væk? Send hjem. Skrid med dig. Tak. Gå med dig. Vi vil aldrig nogensinde se dig på vores grund igen. Forstår du det? Du skal ikke være så glad. Nej, for at du dog bare irriterende lille. Jeg tænker lige, vi skal skaffe en computer, så vi lige kan give Ludvig et stykke arbejde. Et stykke arbejde. Fordi så tænker jeg, at hvis vi tager et arbejde, hvor han arbejder de timer, hvor Mamma Mia ikke arbejder, så er det jo fuldstændig genialt. Okay, vi skal lige have et skrivebord-agtigt noget. Det her skrivebord, det er bare kæmpe. Men jeg synes, det passer ind i forhold til den her, til den her form for kategori, vi kører med møbler. Sådan lidt campingmøbler. Hvis vi bare lige rykker den der. Sådan der. Okay. Kineser. Nej, kinderbassestol. Kineser. Kineserstol. Han skal bare have en. Ja, bare have en $10,000 computer. Det er helt fint. Hvorfor ikke bruge alle pengene på det? Jeg synes bare, vi tager en helt almindelig computer. Ingen grund til at spille heldig. På et eller andet tidspunkt, så skal vi altså også lige opgradere det der fjernsyn der. Men altså, det virker jo. Man skal bare lige slå lidt til den en gang imellem. Nej, nej, mamma, din kont! Kunne du ikke se, at jeg lige skulle til at få Ludvig hen til computeren? Og så kommer du og spiller Sudoku eller et eller andet. Nu er det lige Ludvig, der skal finde et arbejde. Karriere. Find et job. Ud og lave skejs. Hvad kan Ludvig arbejde med? Kan han finde ud af at være en astronaut? Eller giver det for lidt? Han skal være en dykker. Jeg kunne også godt tænke mig. Og jeg ved godt, det her det er sådan lidt mærkeligt, fordi at mamma, hun er jo lidt kæreste med Dennis lige nu. Spørgsmålet er, om man lige skal slå op med ham, eller om vi bare skal fortsætte med at have et andet forhold i ren hemmeligheder. Det er jo også spændende. Der er jo et eller andet spændende over bare sådan, I ved, hoppe rundt fra fyr til fyr. Ludvig, skal du nu ind og sove igen? Er du seriøs, din lille dovne skiderik? Ludvig, kom lige herop. Kan man ikke spørge, om man skal være kærester? Bekend uendelig kærlighed. Okay, jeg tror lige, vi bliver nødt til at invitere Dennis over. Fordi vi skal lige slå op med ham. Det er lidt kogt egentlig at slå op med ham, imens Ludvig er her. Men det er jo det, der er sjovt. Han kommer løbende. Slap af, Dennis. Pas dog på din gamle krop. Mamma. Oh my god. Der kommer altså lige nogle fans og ringede på. I må gerne lade være med at komme hjem til mig privat, okay? Det er lidt virkelig mærkeligt. Hvad sker der her? Dennis han er kommet ind i huset. Fedt. Vi har ikke slået op med ham endnu. Nej, det har vi ikke. Okay, lad være med at være sur allerede nu, Dennis. Lad mig nu lige slå op med dig, inden du begynder at lave alt det drama. Dennis, jeg skal snakke med dig. Nej, Dennis, gider du lige? Jeg skal lige snakke med dig. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at prøve at få et barn omfavn? Kan jeg ikke få lov til at slå op med ham? Giv en lussing. Jeg giver ham bare en lussing, så. Hvorfor blev det han? Hvorfor kunne han lide det? Hvad er du for en mærkelig en? Slå op. Okay. Nu er det nu. Væk, Dennis. Ud af mit liv. Nej. Ja. Undskyld, Dennis. Ja, og nu skal jeg ind og sove, okay? Så hvis du bare lige gider at smide dig selv ud. Dennis, det er meget mærkeligt det der, at du stadig er her. Står han seriøst og føler den foran spejlet. Alle sover simpelthen på nær Dennis midt om dagen. Ludvig, gå hen og give ham en lussing. På et eller andet tidspunkt må han da få lyst til at skride herfra. En lille lussing. Ja, send hjem.
væk med dig. Ja, sådan er det bare. Det er også, altså det er også synd for ham, at han bare sådan, nu er han bare helt alene. På et eller andet tidspunkt, Dennis, så kigger vi tilbage på det her og griner af det. Jeg forestiller mig jo, at Ludvig og mamma, de skal være sammen for evigt og altid. De skal faktisk have børn sammen. Det bliver ikke kønne børn. Hvorfor sover I? Altså alle andre er vågen, ikke? Eller det er de åbenbart ikke. Der, jo, se, alle andre er vågen, som I kan se, ikke også? Det er noget af noget kreativ mad. Hakket tomater her. Hold det fast. Så nu har du eddermame også sovet. Spørg om blive kærester. Bliver I kæreste nu? Oh my god. Nu er det nu. Oh my god, oh my god, oh my god. De er blevet kærester. De er et sødt par. Så cute. Så cute. Nu har vi slået op med Dennis. Vi er blevet kærester med Ludvig. Der er allerede sket virkelig meget i det her afsnit her. Og de har juhudet. Jeg tænker, at de skal blive gift nu. Tænker I også det? Prøv lige at se, hvor høj den lysrøde streg er. Det her, det går fantastisk. Ludvig er for trist til at fri. Hvorfor er du trist, Ludvig? Bliv lidt glad, så vi lige kan fri. Se fjernsyn. Se romantik. Nu skal vi lige gøre ham en stemning. Bliver han ikke lidt gladere nu? Gør han ikke det? Nej, det er okay. Og lad være med at vaske op inde på badeværelset. Det er lidt mærkeligt. Kan de ikke bare lige kysse lidt, så bliver han da glad. Så ja. Ja, bliver han glad nu? Hey, han er glad, han er glad, han er glad! Vi skal finde det perfekte sted, hvor vi skal fri til mamma. Nej, hvorfor er du nu trist igen? Ja, det er ikke bare sjovt, hva'? Og du skal på arbejde om 20 minutter. Vi når ikke at fri, okay. Imens at Ludvig han så lige tager på arbejde, så kan vi lige planlægge. Hvad er det for noget klunt? Det ligner en damedragt. Når Ludvig han kommer hjem, så skal det se godt ud. Vi skal købe noget ud i haven her. Så nu skal jeg lige finde noget hyggeligt. Hvor han kan fri. Der skal lige være sådan to af sådan nogle her. Den skal være meget meget høj. Fordi de skal sidde derop. Der. Og den her. Der. Og så skal der være en trappe op. Jeg synes allerede at jeg kan mærke at de bliver et lykkeligt par. Nej hvor hyggeligt. Man kunne også gå op ad en træsti. Men det er fandme ikke romantisk vel. Så skal de have sådan en sødt lille hegn rundt om. Nej hvor hyggeligt. Så skal der være sådan nogle her blomster herop. Se. Her. Så skal vi have et mega romantisk bord. Ej, det her. Sådan der. Og så kan de sidde og kigge på udsigten. Nej, hvor er det sødt. En rød busk lige her. Så når Ludvig kommer hjem, så skal mamma være klar herop. Og så skal de herop. Og så skal de bare hygge lykke. Yes! $135! Men det var ikke meget, synes jeg. Nu skal I lige kysse. Godt. Præcis, Ludvig. Og nu vil jeg gerne lige have, at I tager plads heroppe. Hvad laver I? Nej, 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 nej. Er I seriøse? Oh nej. Oh my god. Oh my god. Nå, okay. Men det er også perfekt. Så hygger det lige. Juhuer den lidt. Og så kan vi fri til mamma på en romantisk og lækker måde. Lige efter de har været lige. Godt, godt. Nyd den her terrasse, jeg har bygget, ja. Nej, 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 nej. Bliv nu. Bliv siddende. Så. Sådan der. Fri. Nu sker det. Nu sker det. Oh my god. Oh my god. Oh my god! Vi er kone og mand. Det lykkedes! Det er stort set hele hans månedsløn, den her lampe her. Smuk som et stjerneskud. Jeg tænker vel, jeg skal købe sådan noget bryllupshalløj. Nu køber jeg lige det her rum. Lige her. Bliv gift med Ludvig Bjerggid. Nu er det nu! De skal blive gift! Hvad med vores gæster? Og præsten? Jeg føler ikke, vi har styr på noget. Der skal selvfølgelig være gæster og præster og... Okay, jeg kunne ikke nå at aflyse det. Det er det mest fæsende bryllup, jeg nogensinde har set. Hvor er præsterne og gæsterne? Hvor festen? De er gift nu. Altså, det var et meget... Okay, så hopper den bare direkte over til sådan, at hun er søvnig og bare sådan... Mega fesen bryllup. Jeg havde håbet, der ville være gæster og gang i den og fest og balloner. Oh my god. Ej, er du seriøs, mamma? Det er en spændende historie med Mamma Mia og Ludvig Bjerggid. Hvad sker der mon i næste episode? Har du nogle idéer til... Hvad Ludvig Bjerggid og Mamma Mia skal foretage sig i næste episode, så skriv ned i kommentaren. Ha' det godt. Husk at abonnere, det er gratis. Det er nemt og lækkert. Adios.